jeg kan bare ikke have det i dag. Overhovedet. Ej, passer ikke. Altså, jeg kan lige klemme tunmus ned og sådan noget, men altså... Det der med at lige åbne dåse tun, og så stikke gaflen lige, det kan jeg bare ikke mere. Det er sgu altså godt, sådan noget tun. Jeg spiser sådan tit sådan noget pitebrød og sådan noget. Med tun eller kylling og... Ja. Hvad man har lyst til. Men jeg skulle have det mere, det kan jeg sgu ikke. Jamen altså, det var godt, da jeg var bitte og så videre, så kan jeg bare huske, altså, man har fået alt muligt mærkeligt. Så er noget som øllebrød, det kan jeg slet ikke lide. Puh, og jeg kan simpelthen ikke klare lugten, anden så begynder jeg at knække mig. Wait for T-Rex. Ja, jeg havde ikke tosset med det. Go, go. Så er det Earth Shield til far igen, yes. Så har vi også 10% mindre skade. Ja, ikke for at sige, og så har jeg Divine Plea Glyph og bla bla. Det er 3%. Hvor mange giver man en glyph? Jeg har også en god fat for min talents. Men hvis vi snakker om Lich King, lad os sige det, så åbner den Heroic. Er det så kun den her uge, eller det er alle uger? Alle uger selvfølgelig. Alle uger selvfølgelig. Okay. Du skal bare have en til at åbne Heroic-parten, eller hvad kan man sige? Du skal jo selv have åbnet, tror jeg. Jeg tror, det hele skal være alle raid. Så, okay. Jeg tror simpelthen ikke, du kan komme ind i Heroic, hvis du ikke har dræbt hende på nogen. Shaggy demo. Shaggy take long. Det fungerer ligesom en nøgle, du ved. Ja, ja, det var også bare lige for at høre, hvordan... Ej, sådan nogle pæne vinduer. Mit mod er bedst som tombstone. Need one the right one. Come on, if the rain isn't bad, then you can also be pissed then. Ja, de må da have nogle spil, som de ikke laver dodge med, altså. Just not dodge, ja, just some direct damage, some searing pain og sådan. Det er meget nice, for jeg blev ved med at få det med debuff, ligesom jeg gjorde før. Så jeg burde tage den sidste main. Jeg var bare lidt om at gøre noget nu, når jeg... Tag ikke noget main i gaden. Altså ikke helt den her fase, altså. Det er jo kun når du kaster Red Tiger eller Sankt Kast. Åh, det var heldigt dyr. Jamen, der er et langt gange. Jeg vender mig, altså, i luften vender mig om, og så bare auto-run ud, ikke? Det virker bare ikke. Altså, det kommer ikke hurtigt nok ud. Stille dig Emilie nu. Prøv bare at stille dig Emilie nu. Og så vær derinde. Så bliver du ikke. Går der ikke så lang tid, at du bliver pullet derinde. Det kan godt være det derfor. Jeg står bare sådan noget. På så long. Jeg har træet det der frozen breath. Må du ikke frost over, eller? Jo jo. Og freedom, den fjerner ikke. Jo. Jo, det er sgu da nice. Freedom fjerner ikke debuffen. Men det gør, at du løber hurtigere. Nice. Eller, hvad kan man sige, det her... Hey, kan du ikke give mig freedom? Nej, det gør. Det gør, du løber. Nice. Det skal lige spørge sådan. Det lyder meget dærligt så mange. Inden vi tidligere basen. Nej, ved det inden vi basen måske. Det gør heller ikke noget, at der går ind mere end til mere end i FS. Nej, vi får 2-3.
Ah, han har fået pallet sin skjold, så nu dør han ikke. Let her fly once more before we take her to face. So just stop DPS. Put some dot on. Just stop damage. Next air facing come. Fly, bitch. Flyv nu for helvede, man. Maybe she's not reading them. Maybe it's limited. I think we can safely take it down, man. Yeah. Ah, that's good. Ingen attack speed, ingen moving speed har jeg overhovedet. Freddy. Tre debuff. Ja, quick, LOS. Han tog sit props. I'm taunting. Så er der to. Jeg synes, vi står for tæt på hinanden. Ej, der fik jeg sgu også en plus beat. Har du snart mistet din debuff? Ja, jeg har ikke nogen, jeg bruger et bubble. Taunt? Fordi jeg tror, jeg kom taunt. Jamen, jeg sidder i en tomb. When you're done, come taunt. That's why. Ja, ja. Torn er lige efter. Falling off the next two. Yeah. Oh. Fuck, Ice Beacon. Move away from me, move away. You have to use cooldown on Pokito if you can't. Demo bubble and use sacrifice on Pokito. Walked. Get me out of this shit, so I can come taunt. Ja, for jeg har ikke så mange ting tilbage. Jeg har 8 sekunder. Just nuke, fuck it, nuke. Jeg har jo bubble på os, så jeg står under top clean her. Don't worry, I got the kill. Oh, yeah, that's so fucking awesome. Fucking god, man. Use the quest item. Quest item noob. Come on, clear. Guys, kill him. I'm not healing anyone. Hey, help Pozo. I don't wanna die. I can't heal him, just kill the two. No, just let Pozo die. Just let Pozo die, yeah, exactly. Oh my god. But now I can't squat. That is it because I'm so black or what? Awesome. Oh. Fucking racist. Nazis. Nazis. Screaming Pozo. Yeah, Pozo has an insane voice. Fuck, okay, what a sindssygt, man. Og et grimt kill, men ja ja, fuck det. Og det er lige før, at I didn't get the quest. Jeg kan lade spidsen nu. Var nogen af jer, der ordnede questen, eller? Ej, overhovedet ikke, man. Det
Det er færdigt ikke. Hvordan fanden i helvede skal vi lave den quest der? Er det når hun er oppe i airface, eller hvad? I didn't get the quest.